står vi nede ved Hizbollah-teltet nede midt i byen, og vi må egentlig ikke filme ham, men vi gør det lidt alligevel. Det her, det er jo Hizbollah, som har stået teltet op nede foran parlamentsbygningen og premierministerens bolig. Og de har stået her i over 300 dage, og har betydet, at her nærmest er fuldstændig øde, fordi folk er bange for at komme her. Der kommer nærmest ikke nogen mennesker, og de eneste, som er her, det er Hizbollah-folkene. Indtil videre står vi her endnu, så der er ikke sket noget for os. Men faktisk ikke rigtigt. Men her der bor de så. Og der har været en del uroligheder hernede også. Men efterhånden så er folk faktisk flygtet, eller gået hernede fra, der er ikke så mange Hizbollah-folk tilbage hernede. Der er det står måske. Det er der, den ligger. Den skal vi nemlig også have med.